Hvad så der, folkens? Og velkommen til endnu en video her på min kanal. Ja, vi er tilbage. Og hvad skete der sidst? Vi fandt diamonds og lavede den allerede om til en diamond pickaxe. Er ikke bare cool? Men i dag der skal vi simpelthen trade. Fordi vi har jo de her... Ikke af. De her, villagers. Vi har kun 2. Og jeg tænker, i dag at vi skal trade og finde emeralder. Fordi ham her, han sælger nogle fine nok trades, og ham er en Fletcher. Så jeg tænker, at vi skal bare bruge måske rigtig meget træ på bare at opgradere, for vi skal have nogle, vi skal i gang med at prøve at lave breeders. Vi skal prøve at breed de her villagers, fordi vi bor lidt i en ødemark, så vi må tage hvad vi har. Og vi bruger selvfølgelig bam, bam, bop, bam, bam, bop, bam, bam. Fuck, det er meget træ, mand. Bum. Så har vi i hvert fald nok til... Ja, det ved jeg ikke. 50.000 pickaxes. Så det er det, vi skal. Men mener vi finder et eller andet helt sindssygt, som jeg ikke regner med, vi finder. Men måske gør vi. Og prøv at se, vi allerede 12. Okay, der stoppede han selvfølgelig. Så kan vi opgradere dig. Du sælger en diamond hoe. Fint. Værs tag dem. Du sælger ikke mere. Okay. Sælger du nu igen? Lækkert. Det er så OP at gøre det her. Og så lever ham her op også op. Og det var faktisk alt. Vi fik sådan 32 emeralder. Ja, det er sgu rigtig meget. Så nu har vi allerede fået en crossbow. Og vi kan så ikke... Nu ham her ny igen. Okay. Så Men så skal vi i hvert fald prøve sådan med, at de kan breede. Og det bliver lidt svært, tror jeg. Det er selvfølgelig ikke så svært igen. Men okay, det er nogle pile. Jeg kan godt bruge lidt. Sådan der. Sådan der. Nu har vi i hvert fald... Ej, vi skal lige have en stack. Sådan der. Nu har vi i hvert fald lige en stack. Og vi køber lige nogle crossbower, bare for at han kan level op. Bam. Og vi har kun 5 emeralder nu. Og så udvikler du dig Unbreaking 2. Man kan selvfølgelig få Unbreaking 3, men ikke lige den bedste enchantment. Men den er sgu okay. Masser af træ. Og jeg tænker, jeg vil ikke bruge det hele, fordi vi skal også have lidt træ på os. Og det ved jeg faktisk ikke, hvorfor det her er her. Det burde bare være lige her. Så vi har lige... jeg vil gerne have en bue, faktisk. Sådan der. Og vi... Bam. Bam. Og så har vi nogle brænder, og vi har nogle kul. Og vi kan faktisk godt lige sætte til, at det kan brænde. Så vi sætter bare lige... Up. Ja, bare det hele. Og bare lige det der. Der er sgu ikke rigtig mere. Nå ja, vi har også en brooding stand. Lækkert. Lad os bare lige gøre sådan her. Det. Så er det fancy ud. Ja, sådan der. Bam. Så lever vi i hvert fald også lidt op, kan man så sige. Så... vi har også mega meget sne. Vi burde måske bygge lidt. Ej, det bliver en anden dag. Og selvfølgelig, livets træ. Har du det godt? Jeg spørger ikke igen.
Jeg falder ned. Så vi har det i hvert fald meget godt i vores lille verden, som man kan sige. Så vi mangler sgu ikke noget. Altså i hvert fald ikke lige nu. Men det tror jeg faktisk lige, at vi begynder at breede. Vi skal i hvert fald have en masse uld. Og vi har faktisk kun 2 uld. Vi har faktisk en seng. Så vi skal faktisk ud og finde nogle får og breed dem. Og vi har weed. Og vi har seeds. Så var det en idé, at vi lige lavede en farm. Men hvor skal den være? Først laver vi lige en spand. Jeg ved ikke, om jeg har vi en spand? Okay, det har vi ikke. Okay, så laver vi lige 2 spande. Fordi vi skal lave en uendelig vandpøl. Så skal vi lige få der vand. Ups. Skal vi lige lave MNG. Nå. Okay. Ja. Vi skal bare finde noget andet vand. Hvad så? Ikke lige noget mit øje kan se. Måske var der... Jeg tror fandme, jeg tog det. Fall damage gjorde jeg ikke. Så jeg skal lige bruge den her trappe her, vi har faktisk lige har lavet. Og det skal være fikset. Og... er der ikke lige... Der er en Bonnie! Hej Bonnie! Men i hvert fald noget jeg så, det var at min nyeste video, den burde I faktisk lige se, inden vi ser det her afsnit. Hvad fanden har jeg lavet her? Okay. Der har måske været en enderman eller noget. Så har jeg fået den, men jeg har ikke fået nogen enderpølser. Hvad det er? Hvorfor spørger jeg det? Selvfølgelig ved jeg jo godt, hvad det er. Ej, det er virkelig bare fredag i dag. Jeg skal bare lige tage det her sand her, fordi... Det ved jeg ikke. Hvis nu vil vi lave nogle vinduer eller andet. Måske. Vi tager det bare. Så vi skal aldrig have ned igen. Lidt irriterende sådan en ting. Vi har en seng på os. Det er fantastisk. Så kan vi lige sove. Sweet dreams. Lad os lige se. Okay, vi har 50 nu. Det burde være fint. Og vi kan altid finde noget mere. Og det lader vi bare lige være, fordi... Det ved jeg ikke. Og når ja, så har jeg fået en shader pack-agtigt. Eller sådan en pack. Så det er nemmere at se over. Se, er det ikke bare nice? Det er da sindssygt cool. Er det ikke? Så kan man altid se, når der er nogle års, man gerne vil have. Jeg synes, det er sejt. Men hvis de... der er masser af får her. Der er masser af fasser. Får. Kom her, får. Kom her, shippies. 4, det er sgu fint nok. Nå, jeg vil ikke bygge noget bur. Det tror jeg, det er fint nok. Jeg vil bare lige tage den i en anden hånd, så vil de... Kom her, shippies. Jeg tror lige at lave en live timelapse, fordi jeg tror det ser meget sjovt ud, når det går hurtigt. Okay, venlig lidt. Okay, der er simpelthen... Okay, hvis I lige bliver her nede. Hvis vi lige kommer herned. Kom lige herned. Fanden blev det andet af. Der, kom her. Kom her. Der er nogle fucking pillagers. Irriterende, jeg vil gerne lave en timelapse med det her. Så
kommer der nogle fucking pillagers. Og så... Bam. Og nu skal vi lige... Nu laver vi lige noget epic noget. Fuck, man, de er i gang med at erobre i mit hus. Der er kraftedeme ikke nogen, der skal erobre i mit hus. Og hvis der er nogen, der skal erobre det hus, så er det mig. Det er ikke engang et hus, men det er det nu. Hvad ved I mig, mand? Er det fordi, der er en village? Oh shit. Lortesne. Jeg havde det sne. Nå, kom her, motherfuckers. Skal I få en masse anden medicin? Bam. Yes, jeg fik den. Men er det fordi, der er en by i nærheden? Siden de kommer? Er det ikke altid derfor, de kommer? Det er fordi, der er noget i nærheden. Det var slet ikke en del af planen, men... Ej, for helvede. Jeg havde det lort sne. Det må lige være sådan her i dag. Nå, jeg tror lige vi bygger et bur til vores får, som... Goddammit, det er fandme også irriterende, at der skal være sådan... pillagers lige pludselig. Kunne det ikke være sejt at have dem her-agtigt? Nu mener jeg, at vi vil lave den sejte timelap i verden, men... kan man jo ikke, når der kommer nogle dumme pillagers og tager. På en. Jeg blander dem op. Kan du vel godt høre. Hvad var det noget ting? Hvad var det nu skulle? Nå ja, sniblokke. Altså, jeg tager bare dem alle. Kunne det ikke? Ved du hvad, jeg synes faktisk vi laver vel lige sådan her-agtigt. Så det lige bliver lidt mere sådan flat-agtigt ud. Så det ikke, så vi ikke skal sådan... sådan gå så tæt på kanten. Sådan. Måske også bare ligge sådan her. Og der. Og sådan der. Bam. Så kunne det være fedt nok, hvis vi bare lige havde sådan en forfold. Jeg får godt glemme, hvor hurtigt det går. Det var slet ikke meningen. Det var slet ikke meningen, at jeg ville fjerne det der. Men kunne det ikke være sejt nok, hvis vi sådan havde... Hvad vil lige her? Bare lige sådan en forfold lige her. Så lad os bare lige flatte det ud. Det er sgu da egentlig... Har vi nok til det egentlig? Det var lige præcis nok til at flatte hele det her ud. Så skal vi bare bygge et hegn. Og ved du hvad, jeg tror... Lad os bare lige gøre det lidt fancy, skal vi ikke? Bare for sjov. Bare fordi... Så bliver det lidt mere hyggeligt. Så laver vi lige et hegn. Vi prøver bare lige sådan... 30 fins. Det er da okay meget, er det ikke? Så bygger vi bare lige sådan... lidt lige meget lige. Bare lige sådan 3 der. Fordi der skal bare lige være en låge. Nej, det behøver der faktisk ikke. Nej, vi har der nok. Vi skal bare lave sådan et tæppe. Vi skal bare lave sådan et tæppe her. Og så tænker jeg, at vi bygger noget sådan her. Men det gør vi på et andet tidspunkt. Og laver måske tag. Men som sagt, det gør jeg på et andet tidspunkt, fordi han også lidt ved at mangle træ. Men det gør vi bare, når i fritiden, tror jeg. Det farmer vi. Farmer vi bare straight up tree. Så bare lige tage sådan det der. Og så bare putte det i nogle forskellige steder, som...
her. Og her. Og hvorfor ikke bare det her? Så synes jeg i hvert fald, at vores sted er blevet meget hyggeligt. Synes I ikke, drenge og piger? Det synes jeg i hvert fald. Det er lidt mere hyggeligt, det her afsnit, fordi... det er det bare. Og nu tænker jeg, at vi bare sætter noget sand til at brænde. Fordi vi ved aldrig, hvornår vi får brug for nogle vinduer. Så. Og nej, så laver vi også lige vores waterbugte. Nej, det gør vi på et eller andet tidspunkt, når vi skal lave det. Så nu skal vi ned og hente vores får, hvis I stadig er der. Jeg håber ikke, de er blevet despawnet for satan. Okay, kom op med jer får. I skal op jeres hund. Og så timelapsen, den går videre. Fanget i ledet får. Nu skal I føde nogle babyer. Oh yeah, vi er advancement. Og nu skal vi lave vores farm. Fordi det ved jeg ikke, det skal vi bare. Og med de 2 seeds vi har. Og vi har en diamond hoe, så hvorfor ikke udnytte dem? Og har vi noget jord? Ja, det har vi. Jeg ved faktisk ikke helt, om vi skal lave den. Hvor skal vi lave den egentlig henne? Jeg synes faktisk lidt, det kunne faktisk være lidt hyggeligt, hvis vi lavede det sådan rundt om det her. Sådan agtigt her. Men det ved jeg ikke. Jo, så går man ind til livets træ. Eller hvad med her faktisk? Jo, her, fordi jeg synes... Ej, livets træ, det skal have dens egen plads. Og jeg tænker, at den kan altid lade større. Og... det er faktisk... Det er mega satisfying, det her. Legit. Oh my god. Jeg har så meget sne på mig, jeg kan ikke holde til mere. Og det er helt sindssygt, hvor meget man får ud af det her. Hvorfor er jeg egentlig stadig med rand på mig? Væk med dem. Jeg skal ikke bruge dem til noget. Og så kan vi lige få resten. Også dem, der er hernede. Også dem, der er der. Er der også nogen hernede? Det er der ikke. Jeg tror ikke engang, vi har nok jord, men det er også fuldkommen ligegyldigt. Vi laver bare lige sådan... Så... Ej, ved du hvad? Vi burde faktisk lige skaffe noget jord. Så vi finder lige en ny skovl. Og så klipper jeg bare til, at vi har nok jord. Og så synes jeg også, det kunne være det sjovt, at vi skal lave et før billede. For jeg tror, jeg vil tage sådan... sådan den der barkagtigt. Så nu laver vi lige et efterbillede. Det er først lige til mig et klip. Og så klipper vi bare lige til, at jeg, har fået nok jord. Så kan I se et efterbillede. Ej, hvor ser det grimt ud. Men det fikser vi på et tidspunkt. Det siger jeg altid, faktisk. Det siger jeg faktisk altid. Så vi laver bare lige... og forresten, jeg har skaffet sådan en stack og en halv stack. Så det burde meget gerne være nok til at blokke hele det her ud. Og hvis det ikke er, så tager vi bare mere jord.
Det var faktisk lige præcis nok en stack. Så vi ved ikke, hvor lang den er. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den er 8 lang. Den er 8. Der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den er 10. Vi kan bare lave sådan deragtigt. Heragtigt. Det er lige meget det symmetrisk. Det går vi sgu så ikke så meget op i. Det bliver det så lidt alligevel. Det fryser faktisk. Vi må bare lige sætte en torch. Sådan her. Det må vi leve med. Der er sgu ikke... Vi kan ikke gøre noget med det. Sådan er det jo, når man bor sådan rigtig højt oppe, og man... Ja. Det er faktisk ret ærgerligt. Der er ikke noget at gøre ved det. Og vi fik 0 seeds, og vi klarede den. Seed plant placed. Og jeg ved ikke, jeg tror faktisk, vi skal lave et hegn. Men det gør vi ikke lige nu, fordi det er for dumt. Og nu er vi faktisk sådan, altså nu, det var ikke engang meningen, vi skulle det her, men nu er vi klar. Og jeg siger meget nu, det ved jeg godt. Men nu er vi i hvert fald klar til at gå et skridt videre i historien. Det lyder meget historisk-agtigt. Det var også meningen. Så laver man bare det der. Laver en saks. En lille saks. Så vi lige kan klippe de her får. Klip. De her får her. Hvorfor kan jeg være monster? Her. Ved du hvad? Bare ignorer dem. Så sætter vi også lige noget lys for det. Bare så det bliver lidt hyggeligt. Og det er jo fucking dumt. De har ikke noget græs. Hvorfor tænker jeg ikke på det? Hvordan fanden skal det... Okay, gør bare lige sådan her. Jeg har selvfølgelig taget alt jord ind. Hvis I lader være med at hoppe ned i det der hul der, så kan det være fandme dejligt. Hvor det er irriterende faktisk. Vi sover lige, så vi lige kan tænke på noget andet. Det må gerne blive godt. Jord. Og please ikke hoppe ned i det der hul. Please. Lækkert. Godt. Tag noget græs. Æd det, jeg er ligeglad. Sådan. Nu har det græs. Hvad? Nå, den jord forsvandt. Vi mangler jord. Vi mangler lige det her. Bam, sådan. Nå ja, de skal jo også have græs. Kan ikke bare tvinge den til fugl? Det må vi fikse på et andet tidspunkt, når vi måske dræber en endermand. En enderchance. Men okay, vi fik faktisk okay meget uld. Lad os bare lave lige alt det her sne om til sneblokke. Og okay, nu har vi i hvert fald sådan der. Og det er forkert. Sådan der. Bam. Boom. Bam. Og vi laver bare lige de senge vi kan. Så nu er der nok til, at de kan lave et barn.
har vi? Vi har ikke noget read. Skønt. Vi mangler hele tiden et eller andet. Netherrack. Nå ja. Kaktus. Der var i hvert fald nu mangler vi i hvert fald ret meget træ. Det var ikke mig. Men nu skal vi da bare lige mine, de her villages huse lidt flotte, tænker jeg da. Og sætte sengen. Ja, selvfølgelig sætte sengen. Fordi jeg tænker, de skal nemlig befries her. Men, de skal måske ikke befries. Jeg har det. Jeg bygger et rum her. Okay, jeg lægger lidt op her. Og der er kul. Fantastisk. Jeg kan da altid bruge kul. Det giver SP, det mangler det altid, og det er en sejr. Og hvis man laver noget med den for lang tid, så kan den blive til en diamant. Som jeg kan høre, børn. Kul er det, man godt kan spise. Det er rigtigt, børn. Hold kæft, der er meget. Okay, men jeg gætter på, at vi har en stack til sidst. Sådan over en stack. Nå. Bare glem at sige. Okay, så burde vi bare lige mine her lidt herude. Så burde det være fint. Okay, det her det slutter. Der er han der. Og det er der du er. Fantastisk. Boop. Boop. I kan endelig nu bevæge jer. Jeg fjerner lidt mere. I kan endelig nu bevæge jer videre. Ud i det uendelige univers. Og jeg håber selvfølgelig, at du bliver ved med at være sådan en lækker mand. Og giver mig gratis. Det er halvgratis ting faktisk. Se, nu kan I endelig bevæge jer rundt. Er det ikke skønt? Ej, se, det er så man survivor. Så har de et sted her. Og jeg tænker faktisk, bare lige mine lidt mere. Og sådan. Og nu er det i hvert fald, nu er det tons seng. Hvordan fanden kommer jeg nu op? Nej, det gør jeg faktisk bare ved at gøre sådan her. Og se, det er jo altid her. Det her, det er jo et smart system. Og vi kan altid lave det bedre. Men nu, så har vi sat sengen. Vi glemte faktisk en ting. Det klipper vi lige. Okay, sådan. Vi fik placeret den. Det er stadigvæk grimt. Men jeg er ligeglad. Fordi vi hygger. Det gør vi. Vi hygger os mega meget. Det er det Minecraft er, det er et hyggespil. Men ja, vi fik gjort det. Vi har fået startet en lille farm. Som vi kan faktisk godt lige bruge. Har vi noget bone? Vi har 3 bones. Vi kunne få en hund. Det bliver faktisk, altså jeg tror målet inden episode 10, så skal vi have en hund. Og det bliver ret nemt, fordi der er noget. Jeg tror der er en skov der lige dernede. Så fik vi lige boop. Og vi bruger også lige vandet. Boop. Og det gav 3. Se, så har vi fået lidt mere. Og vi har fået 4 read. Vi skal bruge lidt mere read. Hvorfor er den her? Nå, jeg ved det godt.
Vi skal bruge en græsplok. Vi skal have selvtok. Før vores får, de kan... Fuck, jeg er dum. Har vi en græsblok? Nej, det har vi ikke. Det må vi finde ud af. Hvor lang tid har vi optaget? Okay. Jeg tror faktisk bare, vi slutter af. Tusind tak for at I så med. Og jeg håber bare, vi ses til næste gang. Hej hej.